Sofie Jacobsen er på vej til dagens vigtigste aftale på Hjallerup Skole. Skal vi lave det her i dag? Ja. Hun er mentor for 11-årige Mathis Mortensen, der går i 6. klasse. Har du lavet noget siden sidst? Nej, jeg synes, det er kedeligt nede på skolen, men når jeg har det her lektiehjælp, så synes jeg, det er meget mere hyggeligt-agtigt sådan at lave lektier. Jeg har udfyldt en map. Han prøver virkelig selv at sådan finde ud af, hvad er 8 plus 5. Eller så, hvis han ikke lige kan det i hovedet, så tæller han på fingrene. Han giver sig tid til faktisk at prøve. Og så skal der stå 1,3. 10 gange 4. Det er 40. Så hun kan jo hjælpe med, sådan, hvordan man dividerer sådan bedre, og hvordan man ganger bedre. 20-årige Sofie mødes med Mathis hver onsdag på skolen, hvor han går. Så skal jeg bare skrive 1, 2 eller hvad? Ja. De fleste synes jeg, de er lidt sådan svære. Det har hun gjort siden marts. Jeg synes, jeg er blevet sådan mere bedre til gange, division og sådan plusstykker, minus. Jeg synes ikke så meget, det er noget, jeg gør. Det er jo bare, at han bliver ved med at prøve ved at lave de her opgaver. Og så bliver man jo langsomt bedre. Hvad for en har færrest prikker? Det har lørdag. Så skriver det lørdag. Han har fået meget mere lyst til at lave lektier og matematik, hvor nu kommer han faktisk nogle gange og har lavet nogle sider siden sidst. Hvor til at starte med, der vil han ikke særlig meget. Altså, vi når 1,5 til 1 til 2 sider cirka. Til daglig læser Sofie Jacobsen jura på Aalborg Universitet. Jobbet som mentor betyder meget for hende, også på det personlige plan. Vi er blevet venner. Vi bruger jo tid på at lave lektier sammen, men også rigtig meget tid på at snakke om andre ting, og hvad det lige er, han har lyst til at snakke om. Det er meget hyggeligt at være her, og det er sådan, så er jeg mere glad-agtig, efter jeg har haft sådan en time. Jeg har lært rimelig meget, vil jeg selv sige. Tak. Vi ses. Vi ses næste gang. Ja.